Har du den der lygtepæl? Siger din mor. Jeg boller lygtepælen. Jeg boller altså lygtepælen. Men det må du ikke! Hvorfor det? Fordi det er en livskrigsløb! Han tog et pip til nogen. Han tog et pip til nogen. Dilla er på vej mod motorvejen! Jeg tror, Dilla er lige et problem. Hvorfor er der så mange blikke? Dilla hygger ikke sig. Nej, så siger Dilla. Nej, lad. Dilla, hvorfor brænder du stadig den lygtepæl, Simon? Motorvej. Jeg kører for stærkt. Jeg kører ikke for stærkt lige nu. Det er faktisk rigtig dejligt. Fordi der er jo rigtig lunt lige her. Ui, Dilla hygger sig. Dilla kører igen. Dilla kører igen. Det er dejlige unge mennesker. Dilla kører for helvede. Dilla kører for dejligt. Ja, Dilla. Dilla skal lige ind og tanke. Ui, sådan der. Kører i bil! Dilla kører bil! Dilla kører faktisk bil! Dilla har et kører, ikke en gang kørekort! Dilla hygger! Dilla duer ikke, fordi Dilla er i stykker! Dilla prøver at køre, men Dilla går kørt galt! Dilla kører galt! Ja, Dilla når du rejser sig! Det var lige mig! Det var Dilla! Jeg gider ikke at flyve. Så nu kører den. Okay. Lad os gøre det. Sådan, så er det skor for jer. Ja, Dilla! Jeg tror, at politiet er efter. Ja, de har overlevet, så det var godt. Jeg retter mig lige på sædet. Martin, pas lige på. Dilla kan køre bil. Dilla kører alt for tæt på moren. Dilla kører alt for tæt på bænken. Dilla kører alt for tæt på bænken. Små fingre i det her, som dem her.